Hej alle sammen. Jeg har ikke opdateret i noget tid, og det er fordi jeg nu går på sommerferie. Jeg valgte lige til 14 dages pause fra at lave video omkring Football Manager, og så har jeg tænkt mig lige holde 14 dages ferie. Jeg skal til England her i næste uge, og så ellers bare lige slappe lidt af og lave noget andet end at spille computer og være på arbejde. Så jeg holder lige lidt sommerferie nu. Og jeg håber, I kan undvære min video så længe. Hvis I ikke kan, så må I jo gense nogle af de videoer, jeg har lavet. Men jeg er tilbage så hurtigt som muligt. Jeg regner med sådan umiddelbart at være tilbage. Nu skal jeg tjekke kalenderen, fordi så langt er selvfølgelig ikke de ting, jeg skulle nævne dato. Men den næste video vil så først komme ud omkring den 29. juli, vil den næste video komme ud. Og indtil da, så holder jeg ferie. Jeg holder lige en sommerferie. Og jeg håber også, at du vil holde en lille ferie. Hvis du ligger et eller andet sted på en hvid sandstrand, og tror, du skal se mine videoer, så kan du desværre tro nej, fordi jeg skal også have lidt ferie. Så jeg håber, vi ses efter en sommerferie, og ellers, jamen så god ferie, har jeg kun at sige, og så ses vi på den anden side af en sommerferie. Kan du godt? Hej hej.